En meget, meget lille bog med en meget, meget stor underskrift. Det er en gæstebog, og her står Charlie Chaplin. Hvorfor gør der det? Historien starter helt tilbage i 1907 i Nordjylland, hvor der er en lille pige, der hedder Gwendolyn, der løber rundt og leger ude i haven. Der ser hun en lille alf og går hjem til sin far, som var officer og gentleman, hed Sir Wilkinson, og spørger sin far, om han ikke vil bygge et palads. Så gik Sir Wilkinson i gang med at bygge det her palads, og det brugte han 15 år på. Han havde 4 håndværkere til at hjælpe sig i de 15 år. Og det er uden sammenligning et af de aller fineste dukkehuse i hele verden. Der er 4.000 antikviteter i. Efter han var færdig med at bygge det og male og gøre ved at tapetsere, så samlede han antikviteter fra hele verden. Guld og ædelsten og bøger og bibliotek. Og hvis man tager bøgerne ud, så kan man se, at de er fuldstændig skrevet. Man kan læse dem godt nok med lup. Ikke alene er det et dukkehus og et palads til dronning Titania, det er også et hjem. Og hvis man går ind i spisestuen og kigger ind, så vil man lægge mærke til, at der ikke er noget bestik. Fordi man ved, at en alf lever af morgendug og duften af blomster. Men var der nu eksempelvis gæster på besøg, så var der sølvtøj, så kan man trække op i et lille skufvedarium, og der ligger sølvtøjet. Oppe i bedouaret heroppe, der kan man se, at der er et lille krystalkar, der bader alferne deres vinger. Og da den engelske dronning Mary åbner det i 1922, bemærker hun, at der ikke var noget servantestel i dronning Titanias bedouar. Og så spørger hun, hvorfor? Så siger Sir Wilkinson, jamen det er fordi, han ikke har fundet et, der var en dronning værdigt. Så går der en uge, og så kommer der en lille pakke, og da han åbner den, der ligger der et lille servantestel og en lille seddel, hvorpå der stod fra en dronning til en anden.